så de skulle ved at sætte juletræet op her på torvet. Kønt er det sgu ikke. Nå, det vender vi tilbage til scenen. Går her ned i byen. Rønnes by. Sprøjtevæggen. Den er ved at blive sat op. Spændende. Og med den bliver lige så besøgt som alle de andre år. Jeg har den her lorte jakke på i dag. Min lynløs gik i stykker i den anden. Det var sådan. Det var lidt nedre. Men her har vi så Rønne Bio. Twilight. Har vi set. De dør alle sammen til sidst. Det var de sådan set i starten, de fleste af dem. Ikke? Altså, vampyrer de her. Der går jeg med åben pisshul igen. Det ved jeg ikke. Slikbutik. Pøllebælle. Vi er jo på slag for i dag, ikke? Så det skal vi ikke have noget af. Skøjtevænge. Ja. Det skal nok blive fint. Hvad man skal ud og stå på skøjt, det må vi lige tage om en måneds tid eller sådan noget. Det bliver i hvert fald ikke nu og her. Skal vi lige en tur herud af gågaden? Ja. Der er ikke så mange mennesker i dag. Sådan er det jo at bo på døde på et hånd. Hver tusind har der åben.